Vi lever i en mærkelig komedie, hvor vi komplicerer det enkle og forenkler det komplekse. Altid tager den længste vejen til hvor som helst. Bob Proctor beviste, at mens vi studerer manifestationsteknikker, ignorerer vi det, som faktisk fungerer. Vær åbenbar. Hans dybeste opdagelse findes ikke i nogen selvhjælpsbøger. Den er gemt i den mest vanlige rutine, som eksisterer. Det er noget fascinerende ved Bob Proctor, som de fleste aldrig lader mærke til. Mens verden jagtede revolutionerende hemmeligheder, komplekse formler og utarbejdede teknikker, gjorde han noget så enkelt hver dag, at det virkede for vanligt til at blive lagt mærke til. Og det var netop denne enkelheden, som skabte det, han kaldte stille mirakler. Transformationer så naturlige, at de skete uden fanfare, uden drama, næsten usynlige. Det første Bob opdagede var, at sindet vort er programmeret til at afvise åbenbare løsninger. Vi har en mærkelig tendens til at tro, at hvis noget er for enkelt, kan det ikke fungere. Det er som om vi har blivet konditioneret til at associere kompleksitet med effektivitet. Bob plejede at sige, at vi bruger livet på at lede efter tabte nøgler under gatlygter, når døren aldrig var låst. I løbet af 10 år med at studere det menneskelige sindet, indså han, at det findes en grundlæggende psykologisk fælde. Jo mere kompliceret en metode virker, jo mere tillid lægger vi til den. Vi vil have 12-stegsformler, udarbejdede ritualer, teknikker, som får os til at føle, at vi gør noget vigtigt. Men Bob opdagede, at manifestation fungerer helt modsat af det, vi har blivet lært. Bob Proctors øjeblik af åbenbaring skete, da han indså, at han levede 2 tilstander samtidig. Det han kaldte søgende tilstand og værende tilstand. I den søgende tilstand jagter du resultater, teknikker, ekstern validering. I værende tilstand er du ret og slet det, du vil manifestere. Og her er den revolutionerende indsigten. Du kan ikke søge og være samtidig. Bob lader mærke til, at når han sluttede at søge overflod og bare lod sig selv være rigelig i øjeblikket, begyndte ting at flytte naturligt. Det var ikke en teknik, han anvendte. Det var en anerkendelse af noget, som allerede var der. Som han plejede at forklare. Du tiltrækker ikke det, du vil have. Du tiltrækker det, du er. Og hvis du altid vil have noget, er du nogen, som ikke har det. Bobs daglige rutine var bygget på 3 pilarer, som han praktiserede så naturligt, at de virkede som vanlige aktiviteter. Den første pilaren var det, han kaldte morgenkropsliggøring. Men det var ikke traditionel meditation, det var ikke visualisering, det var ikke bekræftelse. Det var noget mere subtilt og kraftfuldt. Hver morgen, før han engang fuldt åbnede øjnene, dedikerede Bob nogle minutter til at føle, hvordan det ville være at vågne som allerede at være personen, han havde blivet i sin fremtidsvision. Han forestillede sig ikke at have penge. Han følte, hvordan det ville være at være nogen, for hvem penge flytter naturligt. Han visualiserede ikke succes. Han oplevede, hvordan det ville være at være nogen, som naturligt skaber værdi i verden. Forskellen er subtil, men revolutionerende. Når du forestiller dig at have noget, bekræfter du underbevist, at du ikke har det. Når du bare er, justerer du energien din med den virkeligheden. Bob opdagede, at underbevidstheden hvor ikke skiller mellem at være og at have været. Den registrerer bare den nåværende energiske tilstand. Den andre pilaren i Bobs rutine var det, han kaldte magnetisk naturlighed. I løbet af dagen, uafhængig af hvad han gjorde, praktiserede han at opretholde tilstanden til nogen, som allerede havde opnået målene sine. Men her er hemmeligheden. Han lod ikke som, handlede ikke, tvang ikke. Han huskede bare, hvem han virkelig var under alle lagene af konditionering. Bob forstod noget dybt om energi. Når du tvinger en tilstand, sender du universet budskabet om, at du må tvinge. Når du tillader en naturlig tilstand, siger du, at det allerede er dit afret. Overflod bliver lagt naturligt som at puste. Du trænger ikke at anstrenge dig for at puste. Det sker automatisk. Under samtaler, møder, daglige aktiviteter, opretholdt Bob en subtil bevidsthed om overflod. Ikke som noget, han trængte at erobre, men som noget, som ret og slet var hans natur. Det var som om han havde opdaget, at overflod ikke er noget, du tjener. Det er noget, du slutter at blokere. Den tredje pilaren var den mest subtile af alle, bevidst usynlighed. Bob praktiserede at manifestere, uden at nogen lagde mærke til, at han manifesterede. Han snakkede ikke konstant om målene sine, trængte ikke ekstern validering, gjorde ikke manifestation til social præstation. Det er dyb visdom i dette. Når du trænger, at andre skal vide, at du manifesterer, søger du ekstern energi for at opretholde troen din. Når du praktiserer i stilhed, stoler du på din egen skabende kraft. Bob opdagede, at de største miraklerne sker i stilheden af indre sikkerhed. Joe Dispenza i sin forskning på neurologisk plasticitet bekræftede videnskabeligt det Bob praktiserede intuitivt. Hjernen hvor skaber konstant neurale netværk baseret på tilstandene vi gentager.
Når du praktiserer at være rigelig, naturlig og konsekvent, bygger du bogstaveligt talt om sindet dit til at operere fra den virkeligheden. Neurovidenskab viser, at det ikke er positiv tænkning, som transformerer. Det er gentagelsen af specifikke værentilstander. Bob vidste dette 10 år før videnskaben bekræftede det. Han prøvede ikke at tænke på overflod. Han lod bare overflod være sin naturlige tilstand, som om det var hans grundlæggende personlighed. Einstein snakkede om det forenede feltet, det usynlige nettet, som forbinder al virkelighed. Bob opdagede, at når du justerer din indre tilstand med det, du vil manifestere, kommer du i harmoni med det feltet. Det er ikke slik, at du tiltrækker ting utenfra. Du slutter at modstå det, som allerede er tilgængeligt i kvantefeltet af muligheder. Kvantefysik lærer os, at observatøren påvirker den observerte virkeligheden. Bob tog dette til praksis. Han blev den beviste observatøren af sin egen overflod. I stedet for at observere knaphed og håbe, den ville ændre sig, observerede han overflod til den blev hans dominerende virkelighed. Men Bob identificerede også fejlene, som forhindrer denne naturligheden fra at fungere. Den første fejlen er det, han kaldte manifestationsindsats, at prøve at tvinge resultater gennem teknikker. Hver gang du anstrenger dig for at manifestere, bekræfter du, at du ikke har det naturlige. Den andre fejlen er utålmodighed forklædt som tro. Når du konstant tjekker, om det fungerer, opererer du fra tvivl, ikke sikkerhed. Bob lærte at plante energiske frø og bare stole på den naturlige vækstprocessen. Den tredje fejlen er at gøre manifestation til identitet. Når du bliver nogen, som manifesterer, skaber du separation mellem dig og dine ønsker. Bob opdagede, at effektiv manifestation er usynlig selv for dig selv. Det sker bare som en naturlig del af, hvem du er. Den fjerde fejlen er konstant at søge ekstern bekræftelse. Bob forstod, at de første tegnene på manifestation er indre. En voksende følelse af naturlighed, mindre modstand, mere flyt i hverdagslige situationer. Ekstern bekræftelse kommer efter, at det indre allerede er etableret. Den femte fejlen er at dramatisere processen. Bob praktiserede overflod som at puste, uden ceremoni, uden udarbejdet ritual, uden at trænge, at det skulle være specielt. Jo mere naturlig, jo kraftigere. For at implementere Bobs rutine i dit liv, start med morgenkropsliggøring. I de første minutterne efter opvågning, før sindet dit skaber dagens problemliste, dediker nogen øjeblik til at føle, hvordan det ville være naturlig rigelig. Ikke tving, ikke visualisere specifikke scenarier, bare tillad den energien at være din første beviste oplevelse af dagen. I løbet af dagen praktiserer det Bob kaldte naturlige påmindelser. Når du lægger mærke til, at du opererer fra knaphed, stress eller behov, pause et øjeblik og husk, hvem ville jeg være, hvis dette allerede var løst. Ikke ændre adfærd drastisk, bare ændre den indre energien, du gør de samme tingene med. Om kvelden, før du sover, praktiser bevist usynlighed. I stedet for at gennemgå, hvad som gik galt i løbet af dagen, dediker nogle minutter til at anerkende alle øjeblikkene, du allerede opererede naturligt fra overflod. Det kan have været, når du hjalp nogen, løste et problem med lethed, følte dig spontant taknemmelig. Tegnene på, at rutinen fungerer, er subtile, men umiskendelige. Først lægger du mærke til mindre indre modstand mod daglige situationer. Ting begynder at flytte mere naturligt. Du slutter at bekymre dig så mye for, hvordan det vil ske, fordi du udvikler en indre tillid til, at det vil ske. For det andre begynder muligheder at dukke op, uden at du trænger at jagte dem. Tilfældige samtaler forvandler sig til værdifulde forbindelser. Idéer opstår spontant. Løsninger dukker op til ret tid. Det er ikke, at du bliver heldig. Det er, at du slutter at blokkere den naturlige flytten af overflod. For det tredje bliver forholdet dit til penge mere naturligt. Du slutter at have dramatiske samtaler om penge i sindet dit. Slutter at tvangsmæssigt sække bankkontorer. Udvikler en stille tillid til, at dine behov altid bliver mødt. For det fjerde begynder folk at respondere anderledes på energien din. Du bliver naturligt magnetisk, fordi du ikke længere prøver at være magnetisk. Tilstedeværelsen din formidler en ro og selvtillid, som tiltrækker muligheder og samarbejde. Bob sagde altid, at de største miraklerne er stille, fordi de integreres så naturligt i livet dit, at du ikke engang lægger mærke til, at de er mirakler. Du vågner bare en dag og indser, at virkeligheden din har ændret sig fuldstændig, men på en så organisk måde, at det virker som det altid var slik. Transformationen, som sker med Bobs rutine, er ikke dramatisk. Den er dyb. Du bliver ikke en anden person over natten. Du fjerner bare lagene og konditionering, som forhindrede dig i at være den, du altid var. Det er som at tage AutoCAD-briller, du ikke engang vidste, du havde på. Overfloden Bob manifesterede kom ikke udenfra. Den kom op indenfra som vand fra en kilde, som altid var der, bare dækket af steiner.
Hans daglige rutine lagde ikke til noget i livet hans. Den fjernede alt, som blokerede den naturlige flytten af velstand. Og kanskje dette er den mest dybe indsigten af alle. Du trænger ikke at blive nogen, som er i stand til at manifestere overflod. Du må slutte at lade, som du er nogen, som ikke er i stand til at manifestere overflod. Forskellen er revolutionerende. Bob Proctor opdagede, at manifestation ikke handler om at gøre specielle ting. Det handler om at gøre vanlige ting fra en speciel tilstand. Og den specielle tilstanden er ganske enkelt din oprindelige natur, før alle lagene af frygt, tvivl og knaphed blev lagt til gennem livet. Hvis dette indholdet gav genklang hos dig, hvis du følte en ny mulighed åbne sig, vil jeg gerne invitere dig til noget specielt. Vi skabte Baraka Formula, Væk livet, som allerede er dit. En digital bog, som vil hjælpe dig at fordybe denne transformationsrejsen. Den kommer med 2 utrolige bonusser. Mini-lydbøger om tiltrækningsloven og tankesæt. Alt blev udviklet eksklusivt af teamet Vort med samme omsorg og dybde, du finder her på kanalen. Vi tilbyder det for en symbolsk værdi, fordi vores mission er at gøre denne visdom tilgængelig, og også fordi det hjælper os at fortsætte at producere kvalitetsindhold gratis for dig. Når du anskaffer dette materiale, investerer du ikke bare i din transformation. Du hjælper os at vokse og sprede dette formålet gennem verden. Hver person, som transformerer gennem disse værktøjerne, bliver et frø af overflod på planeten. Du bliver en del af et netværk af bevidstheder, som valgte at forlade frekvensen af knaphed. Hvis du er klar for denne rejsen, hvis du føler, at tiden er inde for at implementere naturligheden af overflod i din daglige rutine, like igen en kommentar, som fortæller, hvilken af Bob Proctors 3 pilarer, som fangede opmærksomheden din mest. Og abonner på kanalen for at fortsætte at modtage dette indholdet, som kan ændre ikke bare forholdet dit til manifestation, men forholdet dit til livet selv.